Vi er på vej ind i en tidsalder med en forandringshastighed, som er højere end noget, vi nogensinde har oplevet før. Man kan sige, at det kommer aldrig til at gå lige så langsomt, som det gør lige nu. Det, der er ved at ske, det er, at digital eksponentiel teknologi er ved at springe fra de computere, vi har lært at kende så godt, til næsten alle områder af vores liv. Det kommer til at betyde, at verden omkring os vågner op og bliver intelligent og svarer på de ønsker, vi har, også uden at vi når overhovedet at udtrykke dem. Vi kommer til at være i en verden, hvor tingene vil forandre sig så hurtigt, at det job, du har i dag, helt naturligt forsvinder, men erstattes af mere spændende og mere udfordrende muligheder, som du selv kan være med til at skabe. Og det er netop den udfordring, vi skal gribe. I stedet for passivt at se til, tag disse muligheder og brug dem til at skabe en bedre verden for dig, for mig og for hinanden.